Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. Hjalte, I taber igen forholdsvis stort på hjemmebane. Hvad er det for en følelse, man står med? Det er ikke sjovt. Det er rigtig irriterende og frustrerende, fordi at der er ikke noget sted, vi heller vil vinde her. Og så at vi tager og så vi tager 3-0, så det er ikke sjovt. Den er tung. Hvad er det, der går galt i dag? Jamen altså, Esbjerg, det er et godt hold, og vi vidste godt, at de ville have bolden, og vi vidste, at vi skulle være pas på i omstillingen især. Men så scorer de på et indkast, og de scorer også på et hjørnespark. Så det er sådan lidt, de scorer lidt ud af ingenting, og det er ærgerligt, fordi ellers kom de ikke frem til det helt store i første halvleg. Og så får vi en rædselsfuld start i anden halvleg, hvor de scorer direkte på et frispark. Lige efter bolden er givet op, og så var det alvorligt op ad bakke, og så kommer vi til at jagte helt vildt, og så kommer de til at spille, så spiller de også, de spiller godt og spiller rundt om os, og ja, altså, vi kommer til at få en kæmpe chance ved Jens Jønsson, en lille mulighed for at komme tilbage i kampen, og den tager vi ikke, og så, ja. Hvordan kommer I videre herfra? Jamen det gør vi, ligesom vi har gjort de andre gange. Altså vi må evaluere kampen, og så er der meget at træne på, og det er stadigvæk meget at træne på. Og det her projekt, det er nystartet, og vi har tidligere også vist god gejst, så vi må op på hesten igen, og så må vi derud af at tænke positivt, og så må vi træne rigtig godt, og så har vi noget at revancere os på næste mandag igen.